Ja, hej, kære YouTube-folk og akvarister. Glædelig jul og godt nytår på bagkant, må man sige. Nu synes jeg efterhånden, det er ved at være blevet tid til en opdatering her på min akvarier. Der er sket en del siden sidst, og der er også kommet nogle julegaver ind, som jeg har fået sat til akvarierne, og det blev inspireret en del. Ja, andre akvarister, som deler deres hobby på YouTube. Det er jo altid sjovt at se, hvad folk rundt omkring i stuerne og også ude i verden, hvad de går og hvordan de går og laver deres akvarier. Men lad os tage et kig på her. Det er ligesom min kan man sige, hovedakvarier, eller det er ligesom mit arbejdsrum, og her jeg har nogle forskellige akvarier stående. Og lad os tage et kig på, lad os starte herover og kigge på, hvad der sker i øjeblikket. Her har jeg to, jeg tror det er 60 liters akvarier, og her der har jeg fået sat nyt lys på, blandt andet. Været ude og investere i de her ret flotte, synes jeg faktisk, og rigtig gode lys fra Migmol, som giver et super godt fuldspektret lys på de her akvarier. Og hvis vi kigger lidt nærmere hernede, så kan I se, at jeg har nogle tetraer gående. Jeg tror de hedder ravtetraer. Jeg kan ikke huske det latinske navn, en enkelt pansermal, og ellers så har jeg fået det blandet til med Staugyne repens hernede i forgrunden, og i midten har vi de her Alternatiae Reineke mini, som sådan set er blevet ret store. Og ellers så har vi Cryptocoryne inde bagved. Hvilken sort det er, det kan jeg så ikke lige huske, men de står altså virkelig flot på. Så hvis vi tager et overbliksbillede her, eller et billede oppefra. Der er virkelig saft og kraft i de her planter, og så har vi en, jeg kan ikke huske, hvad den der hedder. Men det er ligesom sådan en lille kløverblomst, sat fast i træroden der, herhen til venstre i akvariet. Jeg har en enkelt Cryptocoryne flamingo her, som er relativt nyplantet, så den er på vej op. Og ellers så har jeg, hvis vi kigger, jeg har CO2, det kommer vi lige ind på nærmere. Der går derudover også et par Kribensis herinde. Jeg havde jo unger på, jeg har haft unger på Nigerian Red. Desværre blev forældrene syge. Men jeg har stadigvæk et par unger tilbage, men jeg har så været ude og købe et par nye Taniatus. Jeg mener, de var lobe, som er fangsted på dem. Også en Kribensis type. Og så er jeg ellers også faktisk også et par kildefisk gående herinde. Det er hunden, der går her. Men derudover så står det jo sådan set rigtig fint. Med det her nye lys, det var blandt andet en af julegaverne. Jeg har så selv været ude og investere i et par lys yderligere for ligesom at ensarte akvarierne her. Hvis vi kigger på naboakvariet, så har vi en opsætning, der ligner den med hensyn til planter. Staugyne repens og Reineke herinde, og så en variant af Cryptocoryne. Så har jeg nogle stængler inde bagved af en Rotala rotundifolia, en anden type Rotala nantiensis herover, og en enkelt stænkel af en Super Red Ludwigia, og noget ferskvandstang her, som egentlig også er begyndt. Det har taget noget tid, men nu begynder det altså virkelig egentlig at vokse godt, også med det nye lys her. Så har jeg den grønne neon, en enkelt Endler gående herinde, og ja, også en enkelt lille pansermal, der tuller rundt. Og Amanoraja har jeg også et par stykker af herinde, og som I kan se, har jeg også CO2 på det her. Og her har jeg også fået opgraderet mit CO2, dels både på dem her, men også hvis vi kigger på de andre om lidt. Men her, der har jeg, hvis vi går ned på hylden nedenunder her,
og kigger på. Der har jeg en lille fluval. Ja, hvad hedder det? Fluval. Jeg kan ikke huske, hvilken model det er, men det er sådan en lille akvarie her med en kampfisk og nogle rejer. Og ellers så bare anubiasplanter inde i et par forskellige varianter, der vokser inde bagved. Og min kampfisk her. Rigtig fin. Og så har jeg fået opgraderet CO2'en her til 500 grams flasker. Så det vil sige, at jeg har et halvt kilo CO2 kørende på dem heroppe. Hver især trykket om bagved, og det kører så her. Det giver jo altså noget bedre muligheder. Det er ikke super avanceret, men det er jo en større mængde, så jeg kan skrue lidt op for det, og det holder jo noget længere tid. Og egentlig også billigere end de små anlæg, som jeg stadigvæk har en enkelt af stående her. Det er mini fra Tropica. Men det andet her, det kører lidt bedre, det må jeg sige. Det er jo meget det samme princip, for det kører hele tiden, også om natten, når lyset er slukket. Men bare en større mængde og en billigere pris på CO2'en. Og det skal man jo ikke klage over. Og de her grønne neon, den her grønne neon variant, super fine fisk, bliver ikke helt så store som de andre typer. Og herinde har jeg også et par kribensis gående, nogle dværgmaller, sugmaller. De trives faktisk rigtig godt. De kan være lidt sensitive, men der er altså nok at spise herinde, så de er godt kørende. Og nu er de faktisk ude herovre, hvis vi kigger. Så er det hunden der til venstre, og hannen inde bagved. Hun kommer ud der. Svømmer de ind der. De går jo tit, de er lidt sky, de her fisk. Men rigtig fine fisk. Jeg er virkelig blevet glad for de her vestafrikanske ciklider. Dværgciklider. De har altså de er super flotte og har en super sjov adfærd. Det synes jeg. Prøv at se en gang her. Står han her og kigger med hendes lyserøde mave der. Ja, men så ser de to ud lidt på afstand her. Med det nye lys der i aluminium. Første aluminium, super fede lys, synes jeg egentlig. Og lad os da så tage et kig herover på de andre akvarier. Lad os se på det store herovre. Ja, det store. Det er jo alt er jo relativt, så stort er det jo heller ikke, men det er 120 liters Aquastabil her. Fordi jeg har fået skiftet lys ud på de andre, har jeg så sat de her 2 skinner op. Det vil sige, at jeg kører godt nok med åben akvarier, så der er lidt fordampning her om vinteren og generelt, men lyset er altså bare noget bedre end det, der fulgte med til det her Aquastabil. Og der kører så 2 Fluval Aqua Sky på, som giver det her ret fine lys. Og hvis vi kigger på, og det skal siges, at det er et par uger siden, jeg har skiftet vand, så det er sådan set sådan her, akvarierne står efter egentlig ikke noget sådan ekstremt særligt vedligehold. Det er altså et par uger siden, jeg sidst har sådan for alvor lige givet dem med algeskrubberen og sådan, så og herinde der har vi jo det kan man kalde en slags selskabsakvarie med den røde neon, noget større end de andre derovre. En flok af dem gående, og så har jeg de her Werners regnbuefisk, I kan se med de små blå øjne, hvis jeg ikke kan fange den. Og også i en fin stime herinde, og så har jeg jo de her sommerfuglciklider. Den bolivianske der. Super fed fisk. De er simpelthen så søde.
og et par af den almindelige sommerfugle der, hunden han herovre. Han står rigtig flot. Det er den gule variant her. Og ellers også bare det er efterhånden blevet overtaget fuldkommen med Cryptocoryne bunden hernede. Der er nogle blade, der dør af der, men der står det ret godt. Det kunne være, at jeg skal give dem lidt gødningkugle. For lige at give dem lidt ekstra næring. Så har jeg ellers, hvis vi lige sætter os ned på hook her, så kan I se, så har jeg jo en baggrund i for Unimati i det her, som jeg har sat lidt mos ind i. Og kører også med CO2, og der er altså skruet lidt mere op for det her, fordi det er jo lidt større akvarie det her. Og med lyset, det nye lys, så trives planterne jo altså rigtig fint. På at se, hvordan planterne de ånder. Det er jo altså et tegn på, at de har det rigtig godt. Ja. Hvor man kan se det her, hvordan når produktionen af planten den kører på sit højeste, jamen så danner den faktisk, så har den faktisk jo et overskud af ilt. Og det bliver så meget, så at man faktisk kan se, hvordan planten den ånder under vandet, når der køres med CO2, som der gør her. Det synes jeg er super fascinerende, og ja, jeg synes faktisk, det er flot at kigge på. Sådan en levende lille undervandsverden her, ikke? Som der bare er fuld gang i. Er sådan relativt fyldt det her akvarium, må man sige, men der er også et kæmpe stort filter inde bag baggrunden, og med den mængde planter, altså den samlede plantemasse herinde, så er der altså så er der en rigtig god naturlig absorbering også af affaldsstoffer, fordi det er jo det planterne også lever af. Har nogle stængler fra en Pogostemon stellatus, tror jeg den hed. Sådan kører det altså igen med CO2, og hvis vi så tager det sidste herovre, det bliver en lidt hurtig gennemgang det her, men ellers så kan videoen jo også komme til at vare for evigt. Der her har vi også migmol-lyset. Der bliver dannet lidt skum her på overfladen nu, at de skal have sat filteret lidt bedre op. Hvis vi kigger ned heroppe fra, for nylig har jeg sat lidt overfladeplanter i der. Og ellers så har vi også en Pogostemon erectus her. En Ludwigia, også relativt nynedsat. Super Red derinde. Det er lidt svært at se, de er så sindssygt flotte, de står derinde bagved. Jeg glæder mig til at se, hvordan det vil udvikle sig. Og ellers hvis jeg så kigger her forfra akvariet. Ja, vi kan jo lige egentlig tage teknikken først, fordi det er også noget, jeg har opgraderet her hen over jul. Jeg har fået sat et stort CO2-anlæg på. Køb sådan en 4 kilos beholder her. Og noget af min gødning har jeg hernede og foder og så videre, men ellers så har jeg altså fået sat sådan en 4 kilos flaske på med en Strideways regulator. Tovejs regulator med flasketryk, udgangstryk, og så har jeg så de 2 bobbeltæller herinde på hver sit akvarie heroppe over. Udvidet det. Købte det fra Amazonia. Den her regulator og tilbehøret her, det har altså bare kørt. Og det har jo altså også betydet, at jeg virkelig har kunne give den lidt ekstra gas med CO2'en her på de her planteakvarier her. Og det synes jeg egentlig godt, man kan se. Her på det her med sådan en Bucephalandra barriere, kan man nærmest kalde det, plantet på nogle rødder, der ligger i midten her. Så er der Pogostemon halferi, det er de små grønne her. Stjernerne kan man vel nærmest kalde dem. Altså sådan de vokser lidt som sådan nogle stjerner, og så har jeg også sådan for relativt nylig skiftet forgrunden og plantet sådan en Monte Carlo hedder den. Den har et Hemianthus et eller andet. Hemianthus micromoides eller sådan noget. Men det er den, der hedder Monte Carlo, og den
den er ved at få fat. Der er også nogle blade, der er lidt alger på og sådan, så den er stadigvæk ligesom lidt ved at lande i det, og lyset, jeg har sat på, er også relativt nyt, så det hele er ligesom ved at tilpasse sig. Herinde har jeg også et par kilefisk her. Hannen er faktisk de er super flotte faktisk. De er også relativt nye, de er ikke så store endnu. Der er altså mange forskellige farver her hannen. Og herinde har jeg også et par vestafrikanere gående. Lucanousi-cikliden bliver den kaldt. Meget sky i det her akvarie. Det har taget noget tid. Det var en lidt hård tilvænning til akvariet. Afklimatiseringen blev lidt traumatisk for dem, tror jeg. Så det har altså betydet, at de holder sig på behørig afstand. Men de kommer ud, og jeg har set både han og hun i dag faktisk, der er fodret, så alt er godt. De passer stadigvæk på. De skal ikke nyde noget af at blive fanget op igen. Det kører jeg ind, og har jeg også en lille gruppe rubintetra gående. Vildfanget, de er også lidt sky, så og alle de her små bobler, I kan se, der bliver hvirvlet rundt. Det er altså fordi, jeg har sat pumpen til i retning af CO2'en, der kommer op herover. Så den bliver hvirvlet rundt, så alle planterne får mulighed for at få nyde godt af den her CO2, så de kommer i berøring med den. Man kan se, at de kan godt lide at stå herinde. Jeg kan nok ikke se dem her. Måske man kan se, at jeg kigger ud derinde. Det er svært at se her på. Men de står som regel der ved den lille sten, og de har altså fået gravet noget sand ud der hen over nogle af planterne, men det er fint nok. Det er helt fint. Det er sådan en kombination af et aquascape og så også et fiskeakvarie selvfølgelig. Også med, så gliderne skal jo også have lov til at indrette sig lidt. Sådan er det. Jeg synes altså, de er blevet rigtig fint, og med de her nye lys, der kan du virkelig indstille. Du har flere forskellige farvekanaler og har mulighed for virkelig at få fremhævet farverne på både fisk og planter på et helt andet niveau end de medfølgende skinner til de her akvarier. Så det er altså et par rigtig, rigtig fine opgraderinger, synes jeg. Og det er jo altså egentlig sådan her, det ser ud, ikke? I øjeblikket, der er rigtig fin gang i det. Og de er også begyndt at være rigtig fine, de her bolivianske sommerfugle. Altså skøn lille fisk. Virkelig fredelig i virkeligheden. Og går altså fint herinde. Sammen med den naturlige, så har jeg min sugemal der. Og ja, det er altså sådan, det ser ud her. Jeg håber, I alle sammen er kommet godt ind i det nye år, og har haft en god jul, og I er kommet igennem snestorm, og hvad har vi? Nu skal vi have en ny dronning også, med tanten. Nej, ny konge. Dronningen går af, er det sådan der. Så der sker jo også alt muligt ude i det ganske land. Men så er det jo sådan set meget rart, at man har sine sysler, man kan gå og hygge sig med os. Jeg tror, jeg vil sige tak for denne gang. Jeg vil lige tage de to andre over også. Sådan ser de ud med det nye lys. Jeg synes, det er et rigtig, rigtig fint design. Enkelt. Og indtil videre er jeg i hvert fald rigtig, rigtig glad for det her lys. Og blandt andet ser i hvert fald også ud til at kunne lide det. Og det er jo ligesom succeskriteriet.
Ja, men så er der sådan set ikke så meget andet end at sige, kan I have det rigtig godt derude, og pas på jer selv, som altid. Jeg vil takke af herfra. Yes, hej.